Jakob Røge, vi har betalt forud for banderne. Det var som i den første del af de 2 singleplader, jeg fik. Leve i. Fantastisk. Ja, så var det Beatles. Så kom det, ja. Jeg har faktisk startet med at høre, da jeg var helt gæst. Hvad er der med dig? Er det dem? Hvad laver jeg, når jeg kaster? Jeg laver det her. Jeg kaster ikke. Det er kun piger, der kaster sådan her, ikke? Rigtige mænd, ikke? De kaster der. Men det vil sige... Ikke Jakob, den går der. Den går sådan her. Og så kaster vi den over pegehånden. Prøv at lægge mærke til, hvad der sker med albuen nu. Det er jo, hvad der sker i et kast, vi er bare ikke klar over det. Fordi vi har lært at kaste, var så små, at vi ikke tænkte over det. Nu skal vi til at have lidt bevidsthed på det. Det er den, der kommer frem først, så retter armen ud. Og nedad, vi kaster opad. Fordi tyngdekraften virker heldigvis også på tennisbanen. Det skal nok komme ned. Der er så meget kraft i den der pronation. Flot. Vi kan jo høre lyden også. Man rammer den lige midt i. Det kunne hurtigt være lidt til. Man går udenfor, når man er foran. Prøv at finde en stol her. Nå, hyggeligt. Ja, der er jo næste kamp, det er Brøndby og Tilon på Brøndby Stadion. Allerede igen? Det er det vigtigt at se. Ja, det var lige... Der er noget af den her pause. Hør dame. Således. Hvor mange fik? 10. 10. Har du skrevet alle point her? Ja, for sagen, ja. Ja, det var egentlig en anden farve. Du skal nok sige 4 spar med det samme, efter at han har sagt en sang. Nej, fordi jeg ved at... Normalt skal man have 7 point for at sige nej, han skal have 6 honnørpoint. Nå, hvem skal sige noget? Vi har altså pas, pas, pas. Kom så. Hvad siger du? Nå. Spørg. Så siger jeg bare pas. Ja. Så en røv og nøgler. Du har sagt pas. Ja, pas. Der har han. God kamp, og så ser vi frem til en lodtrækning. Hvem foretager den? Det er holdkaptajner. Det må være de 2 holdkaptajner. Ja, værsgo, så gå i gang. Så skal jeg låne ketchup. Nu må du sige. Nå, ketchup. Hvad kan vi vælge mellem? Piger eller drenge? Det er vi ikke meget for. Jeg skal rotere, og du siger... Rotere, ja, bliv ved og bliv ved og bliv ved. Stop for sat. Nu. Med en pige. Ja, det var også det, du sagde, ikke? Her lidt, heller ikke. Ja, vi er i gang. Vi siger tillykke med sejren. Boller fra Koberg for eksempel. Ja, det vil jeg ikke sige. Og, ja. Nej. Appelstrofe. Ja. Skal vi lige en enkelt udtalelse? Og Jakob, hvad blev resultatet? 9-5 til Fred og jeg. Og det viste sig, at Kirsten var den bedste modstander. Lars bar mig igennem. Og Fred, en kommentar? Ingen kommentar. Tillykke med sejren. Så får I
par ord her med på vejen. De første er rent praktisk, at hvis I gerne vil hjem igen, er det en god idé at have et pas. De, der ikke har hentet deres pas, de kan få det op ved receptionen. Så husk at have det i morgen tidligt, når I har pakket. Og klokken 9 og hæve lidt mere for hver enkelt af os. Jeg synes, der er dygtigt til at være lydhør og variere træningen. Særligt træningsmærke. En lille flaske Tinderole. Vi ses. Du behøver ikke åbne. Ja. Der kommer heller ikke til at lugte så meget. Der kommer til at dufte. Tak for rejsen, Chris. Vi vil se det. Frem med det. Vi vil gerne se det. I klubben. Jeg har fået 2 nye unge, vidunderlige drenge inde i klubben, og på den her seniortur har jeg integreret jer og vandet ind. Så vi vil gerne have lov, hvad skal der give en... Var det rigtigt? Man langt med de tennis, for du har virkelig givet mig en skala. Det var altså skide flot gjort. Så tak fordi du har vist en iver og flid og sprunget ind. Det var godt kæmpe, Christian. Stort tillykke til dig. Jeg vil godt fyldes med bredt. Vil du gifte med ham, eller hvad sagde du? Tak. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Cheese. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. No shirt and I still get service. Watch. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. In the spot. This is what I see. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Yeah.